Hej så, vil jeg gerne vise jer en metode, hvor man PvP'er. Jeg ved ikke, om jeg kan åbne det, men jeg kan prøve. Så stopper jeg lige videoen, og så... okay, det gør jeg ikke. Hvis jeg ikke kunne få den kætting. Okay, men det skal lige gå til workshop. Lad os prøve at nakke ham, hvis han ikke tager god hjælp. Skal vi lige købe nogle potions her. Region, det kan vi også godt bruge. Men så venter vi bare på, at der er nogen, der kommer ned, og så tager vi vores potion og åbner dem lidt. Og så instant health. Jeg kan se en allerede. Dø. Ja, get him. Get owned. Get owned. Get owned. Motherfucker. Nu vil jeg gerne lægge det her i min kiste, hvis der... god. Det vil jeg så ikke. Nu gør jeg bare sådan her. Shit. Jeg vil virkelig gerne have ham der. Især på video. Come on. Come on. Der er han. Yeah, get him. And it's all for you. Shisha lila malali paminyone ketika. Sorry there. Get owned. Get owned. Get owned. Get owned. Get owned. Region to okay. Skal vi nogle flere? Har vi flere ting på, som er okay. Okay. Hvad kan vi? Speed kan vi også godt lige bruge. Got him, man. Er man god til PvP, eller er man god til PvP? Ellers er man dårlig til PvP. Det gør man så god lige nu, fordi
Jeg bruger ikke selv, jeg gider ikke bruge så mange af mine ting på det. Tapakage. Tak for battle action. Det er løgn. Hvor er den? Nej, det er løgn. Det er den godt. Get owned. I'm gonna store it in my chest. God, man. Sådan der. Jeg vil gerne blive her mere, ikke? Men alt det jeg har fået, altså 2 battle axe. Det er sådan dårlige ting, altså. Og poison dropper lige vent. Når jeg har fundet en til, så skal jeg nok videoen igen. Det er bare fordi, at der er ikke så mange, der vil PvP mere, så jeg starter videoen igen, når der er nogen, der vil PvP. Nej, så har jeg fundet nogen, der vil PvP. Så ned potion. Løb. Jeg skal bare med at se, om jeg kan få ham. Okay, det kunne jeg ikke. Men ja, jeg tror, at han er... han er der. Er der flere? Ja, jeg tror, jeg kan se noget. Det kunne jeg ikke. Der er stadig nogen deroppe. Jeg tror lige, der vil kæmpe for det win. Men det er på tide at sige farvel. Og vi ses.